Er der ikke bare vidunderligt her i Faaborg-Midtfyn Kommune? Mit navn er Christian Thyssen. Vi har by, vi har land og vi har skøn natur. Og så har vi 51.000 indbyggere, der skaber vores kommune. Men desværre er der også mange ting, vi ikke har her i kommunen. Vi har for få arbejdspladser. Vores unge uddanner sig for lidt, og så tjener vi mindre end borgere i andre kommuner. Det er tid til forandring her i Faaborg-Midtfyn Kommune, og her er plads til forbedring. Vi vil skabe en skole, hvor alle oplever at blive udfordret og mærker sejrens sødme, når man lærer noget nyt. Og vi vil skabe en ja-kommune, hvor vi aktivt støtter op om nye virksomheder, innovation, initiativ og virkelyst. På den måde skaber vi nye arbejdspladser, tiltrækker nye borgere og skaber vækst til gavn for os alle. Venstre vil videre.